Benson Autocross er fra 1884, hvor at det startede som karetmager og bygge hestevogn, og senere begyndte at bygge biler. Vi bygger blandt andet for politiet, for som den her, vi sidder i lige i øjeblikket. Der er en SAR-bil, redningsbil til kystredningstjenesten, der også er opbygget som ambulance. Lithium bruger vi jo, fordi det er en naturlig udvikling, at vi skal jo hele tiden følge det nye, og vi skal hele tiden kunne magte opgaverne og udvikle opgaverne, og vi skal kunne løse dem. Så skal vi have noget, der er så driftsikkert som muligt. Vi sparer både vægten, der er meget vigtigt i den, så har det en meget længere levetid, det vil sige, at vi har mulighed for at bygge batteriet bedre væk, og vi har betydeligt mere strøm til rådighed. Man bruger meget 230 volt i bilerne i dag, og der er der en større kapacitet på det. Et almindeligt batteri kan man trække ca. 30% ud af, 30-50%. Et lithiumbatteri kan man trække 80% ud af. Og man har mod 300 cykluser cirka på et almindeligt blybatteri, har man ca. 3000. Den bil, vi sidder i nu, er en inspektørbil, der er ved at blive bygget op, som også skal fungere som akutlægebil i regionen hovedstaden. Så den vil vi se køre rundt i hovedstaden og kan bruges ved større indsatser, men også i det daglige arbejde, som hvor de kører rundt med læge og assistent. Den skiller sig lidt ud fra de andre akutlægebiler ved, at der kommer betydeligt mere udstyr i den her. Der er ved at blive bygget TV ind. Der bliver arbejdsplads her til flere mennesker, man kan dreje sæderne. Der er en mast, der kan skyde 5 meter op i luften med kameraer, så man kan tage billeder af området og zoome og sende det ind over internettet. Så der er sådan en masse detaljer i den her, som ikke er i de andre biler. Da det er en udrykningskøretøj, og den samtidig kræver strøm, så har vi selvfølgelig også valgt at smide noget lithium i. Også da det et lithiumbatteri kan tåle kortslutning, så man kan sige, at der er større sikkerhed i det. Og det skal også, igen, så er vi ude i, at vi skal begrænse vægten på køretøjet. Og der har det jo helt klart sin berettigelse. Den bil, vi er ved nu, er en kommandobil, der bliver bygget op til 6 mennesker, så de kan køre ud til en større operation og styre den her fra bilen af. Den skal kunne være oppe i minimum 3 døgn elektrisk, og det kræver, at der er indbygget dieselgenerator, der er lithiumbatterier, der er flere 230 volt inverter, der er aircondition til mennesker, der gør det behageligt, der er oliefyr i, der kommer et 37 kvadratmeter oppustet telt til. Det er en større sag. De test, vi har kørt indtil nu, der kan vi via dieselgeneratoren, så kan vi lade på batterierne via en kombi-inverter, så kan vi lade de 200 ampere batterier op på under en time. Og det her samtidig med, at vi har haft et mindre forbrug på. Mindre forbrug, det vil sige, der har vi kunne køre med PC'er og internet og sådan nogle ting samtidig.